vi skal kigge på i dag, det er jo det her forhold mellem det, jeg kalder kvas, vital og social kapital. Og det er et forsøg på at lave at vise, hvordan en vitaliseringspsykologisk tilgang til at forstå og arbejde med social kapital kan fungere. Og vi skal kigge på to modeller. Vi skal arbejde med to modeller. Vi skal arbejde med kvadrantmodellen, som jo er den her model udviklet af Ken Wilber, og som skelner mellem ental, flertal, ydre og indre. Og på den måde giver os 4 vinduer til at se systematisk på, hvordan mennesker fungerer i de organisationer, de fungerer i, hvilket jo er noget af det, som social kapital handler om. Vi får 2 ydre og 2 indre kvadranter. Det giver os mulighed for at kigge på systemet i forhold til kulturen, sat over for, hvordan individer oplever og deltager, og hvilken adfærd individer har i den sammenhæng. Derudover så skal vi se på vitaliseringsmodellen, som jo er den her model, der fanger de 4 grundlæggende psykologiske behov i vores eksistens og viser noget omkring, hvordan det har betydning, at vi iltes eller vitaliseres med psykologisk ilt på disse grundbehov. Når vi kigger på helheden af det, så er det sådan, at vi med kvadrantmodellen, som skelner mellem indre og ydre ental og flertal, når vi der kigger på, hvordan personer deltager i organisationer, så får vi i entalsperspektivet indblik i, hvordan deltagelsen ser ud fra personens egen horisont. Hvad er det for en adfærd, individet udviser? Hvad er det for nogle oplevelser, individet har omkring måden at deltage i organisationen på? Den adfærd, som den enkelte person har, og de oplevelser, den enkelte person har, de er jo hele tiden kontekstualiseret af, at man fungerer i et system, under nogle systembetingelser. Der er nogle retningslinjer for, hvad man skal foretage sig. Der er nogle arbejdsfunktionsbeskrivelser, der er nogle hierarkier, der gør sig gældende. Der er nogle formaliserede rammesætninger, som er sat udefra, og så har man sine egne interne reguleringer i organisationen. Det får vi blik for nede i det her felt, hvor vi kigger på tingene i ydre flertal. Man kan sige, hernede, der har vi det, der kan observeres vedrørende måden, hvorpå organisationen fungerer. Det kan sådan set filmes med et videokamera. Noget af det, der ikke kan filmes med et videokamera, det er den mening, der forhandles og spiller sig ud i den organisatoriske sammenhæng. Og det er den, vi får blik for i det her kvadrantperspektiv, som er det indre flertal, og som handler om måder, hvorpå vi afdækker alt det, der foregår af meningsudveksling, når vi er i interaktion med hinanden. Når vi kigger på organisationer, så er det i det her segment, vi finder organisationskultur. Vi finder de sprogspil, der gør sig gældende, organisationsfortællinger, som har en betydning for, hvordan man betragter den organisation, man er deltager i. Kvadrantmodellen den sammenfatter disse ting, og når vi skal kigge på, hvordan vitaliseringspsykologien får betydning ind i det her, så sætter vi det fænomen i midten, som vi er interesseret i. Det vil sige, nu sætter vi fænomenet psykologisk ilt i organisationen i midten. Vi er nu interesseret i at finde ud af, hvordan den psykologiske ilt har betydning. Og med vitaliseringspsykologien, så vil vi så pege på, at der er disse her 4 grundlæggende psykologiske behov, som det er væsentligt at tage til efterretning. Og det er psykologiske behov, derfor lokaliserer vi dem op i den øvre venstre kvadrant, fordi det er jo her psykologiske forhold gør sig gældende. Og måden, hvorpå de psykologiske behov, som alle medarbejdere i en organisation har, så kommer til at betyde noget, det er jo, hvordan de fungerer i systemet, herunder, hvordan der sker det i organisationen, at der iltes og vitaliseres på gode nok måder omkring de medarbejdere, som deltager der. Det vil sige, hernede, der taler vi om, at der kan være vitaliserende miljøer, som kan have en god nok psykologisk iltning. Der er i vitaliseringspsykologien jo 4 grundformer af psykologisk ilt. Der er det, vi kalder anerkendelse, der er den tilhørsskabende ilt, der er den horisontskabende ilt, og så er der den udfordrende ilt.
Og disse 4 grundformer af psykologisk ild, dem kommer jeg mere ind på senere naturligvis, men min påstand er, at de relaterer sig meget tæt til det, der egentlig er grundtanken i social kapital, og hvad der menes med det. Så det, vi skal frem til, det er, at selve det at arbejde med en forståelse af de psykologiske grundbehov, og hvordan de vitaliseres i den organisatoriske sammenhæng, det er i virkeligheden måder at arbejde med social kapital. Den sociale kapital bliver defineret på forskellige måder, og jeg har sådan i dagens anledning hentet en måde at forstå det på, som kommer inden for branche- og arbejdsmiljørådene, og hvordan de fremlægger det. Det, de siger her, det er, at det overordnet handler om måder, hvorpå man har samarbejde og relationer på arbejdspladsen. Grundtanken er, som det står her, at man ved at opbygge og udnytte stærke relationer i organisationen, kan gavne kvalitet og effektivitet, og samtidig styrke trivsel og arbejdsmiljø. Så vi kan altså gavne effektiviteten og kvaliteten ved at udnytte relationer, og ved at de mennesker, der deltager i de relationer, de har en rimelig grad af trivsel. De 3 nøglebegreber i den sociale kapital, det er tillid, retfærdighed og samarbejdsevne. Og så kalder man dem de 3 diamanter. Det er ligesom inden for den kognitive terapi, der har man også noget, man kalder den kognitive diamant. Så det er vel for ligesom at sige, at det er noget værdifuldt. Begrebet er ligesom udviklet af Robert Putnam, og handler, som jeg nævnte, om at vurdere den her grad af tillid og oplevelse, der er i en organisation. Fordi det har betydning for måden, hvorpå organisationen har samarbejdsevne, og på den måde jo også effektivitet. Man taler om den sociale kapital i 3 former, eller 3 former for relationer. Man taler om det, man kalder den samlende, den brobyggende og den forbindende. Den samlende, det er den sociale kapital, som gør sig gældende inden for en enkelt enhed i organisationen. Hvis vi nu tager en daginstitution, for eksempel, så kan det være rød stue. De kan have en høj grad af social kapital på den måde, at rød stue fungerer rigtig godt. Blå stue fungerer ikke nødvendigvis rigtig godt, og rød stues forhold til blå stue er heller ikke nødvendigvis specielt godt. Hvis rød stues forhold til blå stues fungerer ikke særlig godt, så taler man om, at den brobyggende kapital mellem enhederne ikke er særlig høj. Men det betyder ikke, at den enkelte enhed ikke godt kan have en høj social kapital. Den forbindende sociale kapital, som er den 3. form, den handler så om, hvilket forhold der er mellem ledelsessegmentet og medarbejdersegmentet i organisationen. Man kan godt have nogle selvkørende enheder, der faktisk fungerer rimelig godt, når de får lov at køre i fred, mens når ledelsen blander sig, så er det ikke så godt. Så vil man sige, at den forbindende sociale kapital, den er ikke så god. Så det har en betydning, når man tænker social kapital, at man tænker det her forhold mellem på den ene side de enkelte enheder, afgrænset til sig selv, de enkelte enheder, hvordan de fungerer sammen med andre enheder i organisationen, og så hvordan de her forskellige enheder fungerer i forhold til de ledelsesstrenge, der gør sig gældende. Den treenighed omkring begrebet er jo væsentligt at have for øje, så man ikke kommer til at tro, at social kapital det bare handler om, at jeg har det meget godt sammen med mine kollegaer. Det er ikke kun det handler om. Det er også det handler om, men det er ikke kun det handler om. Det handler om, hvordan organisationen har installeret på forskellige måder og forskellige niveauer aspekter af det, vi kalder social kapital. Organisationen, som det Rune sagde her, kan godt have en høj social kapital inden for en afdeling, men en lav social kapital mellem afdelinger. Dermed vil det eksempelvis vurderes, at samarbejdsevnen kan forbedres i den brobyggende relation, som er den relation, der gør sig gældende mellem afdelinger og enheder. Hvis vi prøver lige i udgangspunktet her at anlægge en kvadrant analytisk opmærksomhed på fænomenet, så ved vi, og det sætter vi så i midten, at social kapital det handler om samarbejdsevne, retfærdighed og tillid, og vi ved, at det findes i samlende, brobyggende og forbindende former. Det er det, vi har fået at vide. Så det ligger nu som en forståelse bag den måde, vi går til emnet på.
så vil man, når man kigger på det i kvadrantoptikken, ja, så vil man være opmærksom på, hvad er det så for aspekter, der henholdsvis underbygger, støtter eller modarbejder udviklingen af social kapital i de forskellige områder af den organisatoriske helhed. Hvis vi starter med at kigge på systemet, så kan man se, at der kan ligge nogle politisk formulerede krav til, hvilke måder man skal lave opgaveløsninger på i en given organisation. Der ligger samtidig politisk formulerede krav til, at man skal have social kapital. Hvordan stemmer det overens? Er betingelserne for i virkeligheden at arbejde med den her sociale kapital godt nok til stede i den måde, hvorpå organisationen får betingelser for at fungere? Det er et af de spørgsmål, man vil stille her. Hvad er det for officielle kapitalkriterier, man skal have? Hvor meget social kapital skal man have? Hvilken form for administration og ledelse gør sig gældende i forhold til at understøtte udviklingen af den sociale kapital? Hvordan organiserer man arbejdet? Hvilke incitamentstrukturer er der? Altså får man belønning for at være samarbejdsvillig, eller hvad? Og hvilke former for ressourcetildelinger er der? Får man nye ressourcer, fordi der skal udvikles social kapital, eller skal man i virkeligheden have færre folk til at gøre det samme? Fordi nu, når man får den sociale kapital, så fungerer man jo bedre med hensyn til samarbejde, og så kan man jo spare nogle kroner ved at fyre nogle folk. Det er jo nogle af de spørgsmål, man stiller i det her segment. Nogle af de spørgsmål, man så stiller i segmentet over ved den kulturelle dimension, ja, det er jo spørgsmål om, hvordan kollektivet fungerer i den organisation. Hvad er det for nogle kulturer, man har? Hvad er det for nogle sædvaner, man har? Er der noget uformel magt og nogle alliancedannelser, som egentlig går på tværs i forhold til at skabe den her sociale kapital? Fordi den handler jo om, at man skal have tillid til hinanden, og det handler om at opleve retfærdighed. Men hvis der er nogen, der udøver uhensigtsmæssig, uformel magt, så kan det jo gå ud over tilliden. Det kan også gå ud over oplevelsen af retfærdighed for andre medarbejdere. Det kan også være, at man har afklaring omkring det, man er tydelig omkring de der alliancer, der ligesom foregår, så det ikke er noget problem. Det er ikke sådan, at fordi der er alliancer, så er det nødvendigvis et problem. Det er mest et problem, hvis de spiller deres skjulte spil. Er det en konkurrencekultur, man har? Eller er det en samarbejdskultur, man har? Det handler jo om samarbejde, men hvis man har konkurrenceforhold på arbejdspladsen, hvordan har det så betydning for, om det kan lade sig gøre at lave samarbejde? Hvad er det for en kommunikation, man har kørende? Hvordan i tale sætter man det sammen? Bliver det en del af en positiv fortælling? Bliver det en del af en negativ fortælling om noget nyt, som vi nu skal tage os af? Hvilke erfaringer har man med det sammen? Hvis man er fusioneret som organisation, hvad har man tidligere oplevet af samarbejde og tillid? Har man gode grunde til ikke at have tillid, for eksempel? Det er jo sådan noget, der er væsentligt at være opmærksom på. Og ligesom det her med, at man kan have oplevelser sammen omkring, at der er gode grunde til at passe på med at have tillid i den kulturelle sfære, så kan man jo også som person have nogle måder, hvorpå man har svært ved at have tillid til folk. Og det kan have mange forskellige grunde. Det behøver som sådan ikke at have noget med arbejdspladsen at gøre, men det er en habitus, man ligesom tager med ind, når man skal begå sig i sin arbejdssammenhæng. Så hvilke tanker og følelser har den enkelte person omkring tillid, retfærdighed og samarbejde? Så er der også det her, at vi lidt afhængig af vores arbejdsfunktioner jo har forskellige opgaver, som stiller større eller mindre krav til samarbejde og selvstændighed. Og der kan jo være forskel på, hvilke opgaver man varetager i forhold til, hvor meget det ligger op til det ene og til det andet. Tilsvarende så er der også personlighedsmæssige forskelle imellem os, som betyder, at nogle af os faktisk fungerer bedre, hvis vi får lov at arbejde alene, mens andre fungerer bedre, hvis man får lov at arbejde sammen med andre. Hvordan forvalter man sådan et aspekt? Så er der det sidste aspekt herover, som handler om den konkrete adfærd, som de enkelte personer i deres arbejdsmæssige forvaltning udviser. Hvad er det for en adfærd? Hvad er det for en stil? Hvad er det for nogle faglige kompetencer, man har? Kan de bruges i den samarbejdsrelation, man skal have? Eller kan de ikke bruges i den samarbejdsrelation, man skal have? Det har jo betydning for, om det kan fungere. Hvilket temperament har man? Det har noget at gøre med neurobiologi. Ryger man op i flint? Eller tager man det med ro, når man blive frustreret over nogle af de processer, der gør sig gældende i forhold til kollegaerne? Og hvordan forvalter man sin energi? Der kan være forskel. Nogle bliver træt lidt kl. 11 om formiddagen, andre bliver det kl. 3 om eftermiddagen. Hvis nu man lægger et kodeks for, at vi skal gøre det samme hele tiden, får vi så et problem med det. Er der plads til i sådan en sammenhæng at have betragtninger inden omkring de forskelle, der gør sig gældende i vores måde at fungere som mennesker på? Nu er det sådan, at man jo kan have den synspunkt, at man kan sige, jamen det er bare et spørgsmål om at skabe en god fortælling. Hvis I laver en god fortælling om social kapital,
så kører det. Det vil man sige, at så er det her vi, der kommer til at fylde det hele. Man kan også have det synspunkt, at man kan sige, nu er det jo besluttet, lovmæssigt eller politisk besluttet, så derfor så gælder det selvfølgelig. Og det går vi ud fra, at når vi trykker på knappen vedrørende beslutningen, så kommer det til at fungere i organisationen som sådan og af sig selv. Det er det her perspektiv. Det her perspektiv, vi kan have heroppe, det er der, hvor man lægger meget stærkt fokus på, hvordan de enkelte personer konkret agerer i sammenhængen. Og i det øvre venstre perspektiv, der vil man så sige, at det handler om her, det er måden, hvorpå personen har sin egen oplevelsesverden og sin egen personlige parathed til at have tillid til andre mennesker med sig. Det er fint at have, og det er vigtigt at have alle de her aspekter i betragtning. Og hvis man tror, at man kan nøjes med blot at kigge på en af dem, så laver man det, som Ken Wilber kalder kvadrant-absolutisme. Hvis man tror, at fordi man har lavet en beslutning om, at der skal være social kapital, så kommer det af sig selv. Hvis man tror, fordi man laver en god fortælling om social kapital, så kommer det af sig selv, så laver man absolutismer. Man bliver nødt til at forstå, hvordan den her kompleksitet den spiller sammen i udgangspunktet, for på det grundlag at finde smidige og gode måder at arbejde med at udvikle fænomenet på. Jeg skal lige høre, om der er et spørgsmål. Det er fint, det er der ikke. Vi kører videre. Det får vi også mulighed for at stille senere. Når vi kigger på personer, der skal fungere i sammenhænge, hvor der er mere eller mindre social kapital, så vil vi inden for den her kvadrantænkning, som Wilber har lavet, der vil vi skelne mellem to perspektiver, man kan anlægge på, hvad det vil sige at være person i den her sammenhæng. På den ene side, så har vi det, vi kalder looking at the person, og på den anden side, så har vi det, vi kalder looking as the person. Looking at the person, det svarer sådan set til, at vi bruger kvadranten som 4 vinduer, vi kigger igennem, når vi kigger på en person. Og så ser vi, hvordan den her person fungerer med hensyn til at regulere sig selv, med hensyn til at deltage i de sociale sammenhæng, med hensyn til at udfylde sine opgaver i systemet. Det er looking at. Looking at perspektiv, der er vi interesseret i, hvordan det er at være den her person, som er til stede i det her felt. Det vil sige, der kan man placere sig selv inde i midten af kvadranten, og så forestille sig, hvordan har jeg det med min måde at opleve mig selv på? Hvordan har jeg det med at se mig selv som deltager i systemet? Hvordan har jeg det med at se mig selv som deltager i kulturen? Så vi skelner mellem looking at perspektivet, hvor vi får blik for, hvordan personer mestrer ting i de 4 områder. Det vil sige, der får vi blik for kompetencer. På den ene side, og så looking as perspektivet, hvor vi får blik for, hvordan personer oplever sig selv i de 4 områder. Der taler vi om oplevelsesmåder. Det vil sige, i virkeligheden, når vi har kvadrantoptikken ind på emnet her, så skal vi i midten af den placere den her dobbelthed omkring det her med at se på og se som. Se på, looking at, se som, looking as. Og det kan være på medarbejdere der, prik, gør det, de skal, udfordre forskellige ting. Det kan også være, når vi overfører den på vores almindelige arbejdsforhold, på de brugere og borgere og børn og unge og så videre, som vi har med at gøre i forskellige sammenhænge. Hvordan vi ligesom er opmærksom på, at de deltager i det, de deltager i, og at det, at de deltager, det at vi ser, at de deltager på nogle særlige måder, det er der, vi ser i et looking at perspektiv, hvordan de mestrer deltagelsen. Hvorimod med looking at perspektiv, der er vi nysgerrige på, hvordan man har det. Så det vi får her, det er i alle 4 kvadranter, hvordan mestrer du at regulere dig selv med hensyn til dine følelser og tanker. Hvordan har du det med det? Jeg bliver sgu lidt træt af, at jeg tænder af en gang imellem. Det er, hvordan jeg har det med det. Det, at jeg tænder af en gang imellem, det er, at jeg mestrer på en særlig måde, som så ikke er særlig mestrende. Hvordan mestrer du din adfærd? Altså, hvordan får du omsat dine ting og det, du skal, i konkret adfærd? Og hvordan har du det med det?
Hvordan er den adfærd, som du mestrer som medarbejder i en organisation, passende ind i organisationens sammenhæng? Hvilken funktion har det i den større sammenhæng? Og hvordan har du det med at skulle forvalte den her funktion? Det kan være, hvis man får nye arbejdsopgaver, man er måske dygtig til det, men man synes ikke, det er særlig fedt. Eller man får nye arbejdsopgaver, man er måske ikke så dygtig til det, men man synes, det er rigtig fedt. Hvordan mestrer du de sociale relationer? Omgængelighed med andre, tillid i relationer. Og hvordan har du det med det? Ja, nu skal vi det med social kapital, så jeg tager mig da rigtig sammen, men jeg synes, det har jeg sgu ikke særlig godt med, fordi, og det kan der være mange grunde til. Forskellige andre grunde, ikke? Så looking at og looking at. Og det man kan sige, det er, at den sociale kapital som fænomen, anskuet med den her optik, det er en bestræbelse på at bruge en looking as modus blandt medarbejdere, hvordan de oplever tillid, hvordan de oplever retfærdighed, til at understøtte og styrke en looking at modus blandt medarbejdere, for at få dem til at mestre godt i form af arbejde og samarbejde med hinanden, så man kan effektivisere organisationens arbejde. Det vi får, vi ved jo, at tillid og retfærdighed, det må jo være noget, der opleves på den ene side, men det er jo også noget, som er til stede. Der skal være en grund til, om man har retfærdighed, eller om der er retfærdighed eller ej, så man kan opleve det. Men tilliden til det og oplevelsen af det er ligesom det, man vægter i den sociale kapital i forhold til det her med, at man performer godt sammen. Det kan godt være, at der er retfærdighed i organisationen, men hvis medarbejderne ikke oplever det, fordi det er usynligt, fordi det ikke er transparent, jamen så er det ikke sikkert, at det får den ønskede effekt på fænomenet social kapital, som man gerne vil have, det skal have.